Jamen her til slut, der vil jeg gerne have lov til at sige tusind tak for et fantastisk marked. Tak til de frivillige for en indsats, der er fuldstændig uovertruffen. Vi bliver nødt til måske også at takke nogen et eller andet sted for det her vejr. Det har jo gjort det hele en lille smule nemmere. Tusind tak til Krammere, fordi I gider at komme her. Jeg håber virkelig, I gider at komme igen næste år. Leverandører, jeg står og kigger over på, at de arbejder nu. Jamen, jeg synes bare, at hele setupet, det spiller. Ja, og selvfølgelig også et tak til vores sikkerhedsorganisation. Vi har lykkedes at have 200-250.000 gæster igennem på den her weekend, uden nogle alvorlige tilskadekomster, og alt er bare forløbet fuldstændig fantastisk. Vi har en ny samarbejdspartner i år, Safehouse, som har været med til at skabe tryghed her på pladsen, sammen med samaritter, Falk, politi og hvad der ellers er her, der kan være med til, at det hele det skal være en tryg og god oplevelse. Tak for samarbejdet.